Goddag, velkommen til Orkideos. Og i dag er jo en speciel dag, fordi at... I hvert fald for alle, hvad kan man sige, Star Wars-tilhængerne. Ja, fordi at det er jo i dag, at episode 8 kommer ud af deres navn. The Last Jedi. Kommer filmen til at hedde. Ja. Og det er et meget interessant navn. Det er rigtig, rigtig spændende. Altså, men jeg synes, det er et sjovt navn, fordi at først var der Return of the Jedi, så var der The Last Jedi. Ja. Og hvad bliver det næste? The Second Jedi. Ja. Nej. Nej. Men man kan måske sige lidt om, hvad der kommer til at ske lidt i filmen, af hvad man ved indtil nu i hvert fald. Ja. Og det er, at store dele af filmen skal handle om Rey's og Luke's, hvad kan man sige, deres forhold til hinanden, og der, hendes træning og så videre. Ikke? Ja. Det synes jeg bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Også fordi, at det ser man jo også meget i episode 5 med Luke og Yoda. Ja, det synes jeg. Og så også det der med, at der har også været snak omkring, hvordan Luke har ændret sig som person og karakter i selve filmen. Det bliver også spændende, om man hører, hvorfor at han valgte at rejse fra det hele der, som man får at vide i 7'eren. Jamen helt sikkert. Helt sikkert. Det bliver spændende at se. Det bliver rigtig spændende. Glæder at se vildt. Der er kun 11 måneder nu. Så der er noget tid endnu. Ja. Har du så nogle forventninger til filmen? Det er måske lidt tidligt at sige, når der er tid til. Der er jo ikke kommet nogen trailer eller teaser ud nu. Men jeg håber stærkt på, at filmen, der kommer en vildere Jedi battle. Jeg håber så, at man får lidt mere at vide omkring det, som Rey ser tilbage på, der hvor hun får lysværet. Hvor hun får det flashback, eller ja, hvis det er et flashback, det kan også være, at hun ser fremad i tiden, hvad der kommer til at ske. Jo. Der er rigtig mange spekulationer om, at det hun ser, det er faktisk... det, der kommer til at ske i... Ikke nødvendigvis, men at hun ser synspunktet hos en anden person, at hun er en anden person i det tidspunkt, som hun ser gennem øjnene. Og det kan måske godt passe med, at det muligvis er Luke, fordi The Last Jedi. Man ved det jo ikke. Nej, det... Der er jo mange ting om det. Jamen, det er jo ikke. Altså, det vi kan sige, det kommer slet ikke engang til at se ske film, måske. Nej, nej. Men så har vi lavet sådan en om... Og så kan vi se tilbage imod 11 måneder og tænke... fuck yeah! Hold kæft, det er så fejl, altså. Eller sådan... Hold kæft, det er fuldstændig rigtigt! Spot on! Ja. Det er faktisk rigtigt. Det kan man jo ikke vide. Nej. Det kan man faktisk ikke. Det er... Altså... Og så har jeg nogle forventninger på, at man får lov til at se lidt mere til... Altså, hvad der er sket med Finn, som bliver kortet nærmest op, og så glæder jeg mig til at se, jeg glæder mig til at få lidt mere at vide omkring Snoke, vil jeg gerne, for at finde ud af, hvad han er for en person. Finde ud af, hvilken rolle, som, Poe Dameron, hvad han hedder, okay, er det, ham som har BBA, hvordan deres forhold er og sådan noget. Ja. Men det stadigvæk er godt, og der er så mange ting. Det er jo alle karakterer, man vil have ind, jo. Altså, og så også se, hvad nogle af de nye skuespillere, som kommer, hvad de kommer til at, hvad det er, de kommer til at bidrage med filmen. Der er jo nogle enkle nye skuespillere med, som også er nogle store navne. Ja, det er rigtigt. Så. Ja, og se, om de laver et eller andet minde til læge der. Ja, det kunne man godt forestille sig, når det er, at efter Carrie Fisher's død i slutningen af december, så kunne det godt være, at der var et eller andet med hende. Altså, at man ligesom måske ikke lige efter, at filmen er slut, men sådan måske lige inden, eller i hvert fald stå ved bare lave et eller andet minde til hende, tænker jeg. Ja, men altså, jeg tænker ikke i filmen ligesom med Paul Walker. Nej, det behøver altså, ikke. Men sådan med, at der står et eller andet, når filmen den så er slut, ja. At det er en film til ære for hende. Hun nåede trods alt. De kunne måske godt lave sådan nogle ting der, men altså, de har jo lavet alle hendes scener. Hun har jo spillet alle hendes scener, ikke? Ja. Så et eller andet mindre, det til slutningen af rulleteksten, det vil jo være fint nok. Ja. Så længe de bare laver et eller andet ting der, synes jeg. Det er i hvert fald sådan vores forventninger. Men vi kan jo lige hurtigt sige, at hvis det er, at I har nogle forventninger, må I meget gerne kommentere det, skrive det nede, så vi ligesom kan få en lille dialog, og så kan du skrive, om du er enig eller uenig, eller om du har nogle helt andre synspunkter. Og hvis du synes, videoen var fed, så like det. Det er ikke nogen skal. Nej, nej. Men hvis du synes, den er fed, siger jeg. Ja. Så kan du gøre det. Men det var det, så det, vi lige havde snakket om her, at vi
lave sådan en video. Synes jeg, ja. May the force be with you.